Det kører. Undskyld min forsinkelse. Jeg har været udfordret på teknik. Og jeg håber, at det her det fungerer, og jeg håber, I kan høre mig. Det er sådan set det, der er vigtigst. Vi skal have gang i nogle kærlighedslæsninger. Single-læsninger. Men jeg har valgt at lave det lidt anderledes den her gang, så derfor bliver det kærlighedslæsninger. Der bliver trukket kort både for singler og for jer, der er i fast parforhold. Ja, er det første gang, du er her? Velkommen til. Jeg hedder Heidi. Jeg er tarotlæser. På amatørplan øver mig. Gør alt, hvad jeg kan for at blive bedre. Tak fordi du har zoomet ind på min kanal her. Og tak for likes, tak for følger eller abonnenter, og tak for jer, der har doneret til mig. Jeg er dybt taknemmelig for hver en ting, om det er kort, eller det er et lille beløb, eller et større beløb, eller bare jeres likes. Jeg kan se, det hopper lidt, når jeg sidder med hænderne på bordet. Det skal jeg lade være med. Som sagt, det er en ny konstellation det her, og jeg håber, det virker, fordi jeg vil rigtig, rigtig gerne lave de her læsninger, men lyden har ikke været optimal, og så har der været noget med billedet, og så har der været noget med noget genklang, og jeg lærer, jeg er ny i det her, så prøv at gøre det bedste, jeg kan, hver evig eneste gang. Det lover jeg, uanset hvad. Men vi skal have trukket et tema. Jeg vil egentlig godt lige have lov at bede om noget, inden jeg kort der springer ud. Der var en, der hed reparation. Det er jo, vi er i gang med at reparere det her installation om at få det til at fungere. Og min søde, store søn, han har været sød og hjælpe mig, og nu må vi prøve at se, om det her det virker. Jeg håber, jeg bliver virkelig en kære guider til, at det fungerer. Lad os få et tema på det romantiske her fra august måned. Og få et tema for romantikken i august måned. Romantikken i august måned for alle. Ja. Indre viden. Ja. Det her kort. Nu skal jeg lige se, hvor jeg skal holde dem hen, for I kan se dem. Der. Indre viden. Det er jo det her med også en gang imellem lige at kigge ind af, når tingene ikke er helt, som vi gerne vil have det. Men også stå ved, hvad det er, vi ønsker, og hvad vi gerne vil. Om man er single, eller man er i et parforhold. Altså alt kræver jo arbejde. Især hvis man er i et parforhold. Så kræver det jo, man skal huske at vande græsset, fordi græsset det gror der, hvor man vander det. Og er der lidt mangel, eller lidt stilstand på det romantiske plan i ens parforhold, så er det jo nok, fordi der er noget, man har glemt at vande. Bare en tanke. Har jeg et eller andet her, eller er det bare en skygge? Det var en skygge. Undskyld. Det så ud som om jeg havde et eller andet. Det håber jeg ikke, I kunne se. Så trækker vi nogle temakort. Eller et kort for single, og et for parforhold. Som sådan lidt med det, vi skal have trukket nogle uddybende kort på. Jeg håber, det giver mening. Hvad er det, singlerne skal arbejde med her i august måned? Ja. Vi gennemgår den bagefter. Og hvad er det, jer der er i parforhold, I skal arbejde med? Der kom så 2. Det må være, fordi der er et budskab til 2. Altså, med de her 2 kort. Ja, det giver meget god mening. Med det, jeg lige har sagt. Kære singler, I fik Ariel 8. Det er godt nok noget dårligere lys på her. Nå, håber det. Jeg skal nok læse dem op. Jeg skal bare lige se, hvor pokker jeg skal holde dem med. Deroppe. Der går den igennem. Godt. Og uden der er for meget genskær. Ariel 8. Vær stolt af dit fremragende arbejde. Øvelse gør mester. Overvej en ekstra uddannelse eller en oplæring. Jeg tror ikke, man kan tage en uddannelse i at være single, men vi kan
det her med, det man ønsker, stemmer det overens med, hvad du kan give, altså hvad du kan bidrage. Fordi det er jo fint nok at sidde og have en masse luftkasteller på, hvad vi ønsker os, men er det egentlig også oprindeligt det, du går efter? Er det det, du tiltrækker? Fordi vi tiltrækker jo det, vi selv sender ud. Og sådan er det. Hvis du tiltrækker, eller udsender, at det er også synd for mig, jeg er single, og jeg plejer også at finde alle de dårlige typer, der ikke er gode for mig, alle de der udnytter mig, og det hele, og jamen, så sidder man ligesom rundt i den, eller fast i den der cirkel, og kommer automatisk til at tiltrække det igen. Men nu sender du, jeg skal have en, der har styr på sit liv, fordi det er egentlig det, jeg også selv ønsker, at der skal være styr på tingene, og vi skal være enige om, at vi bidrager lige meget til det her. Og det har ikke noget med økonomi at gøre, det har også noget at gøre med, eller det har noget at gøre med det der med, hvad du investerer i et forhold. Fordi vi vil jo prioriteres, men nogen har nok i at skal ses en gang om ugen, andre de har nok i at skal ses hver dag. Nogen vil gerne have et cola-forhold, andre de vil gerne have den der bo sammen med, man kan dele avis og seng med hver dag. Jamen du skal jo søge det, der passer til det, du søger. Jeg håber, det giver mening. Det lyder lidt forvirrende, men jeg håber, det giver mening. Og ja, der er et parforhold. Om det er nyt etableret, eller det er et forhold, der har været der gennem længere tid, så er der et par budskaber til jer. Der er Ariel 6 igen. Jeg glemte at sige, at Ariel, det er det, man kalder bærerne i et almindeligt tarotsæt der. Det er altså ikke helt optimalt, det her billede. Det beklager jeg, så jeg kan godt se, det er spejlvendt, men jeg ved faktisk ikke lige. Vi satser på, at om ikke andet, så er lyden god. Materielle behov bliver opfyldt på magiske og uventede måder. Kærlige handlinger at give og modtage af et taknemmeligt hjerte. Lige præcis det der, du giver ud til andre, det skal også være det, du modtager. Det der, man må godt en gang imellem kræve, at der også bliver givet noget igen. Godt budskab. Ja. Og så kommer Rafael 7 også, og det er 7 bæger. På tide at træffe en beslutning. Vær tydelig i dine ønsker. Jeg kan så godt lide, når det passer sammen. Jeg har lige en kat, der går og snakker lidt med her. Jeg håber ikke, I kan høre ham. Vær tydelig i dine ønsker og gå i gang. Et behov for udrensning. Jamen altså, det kan godt være, der skal ryddes lidt op nu, når man er kommet hjem fra ferie. Det her med, at man ikke skal falde ind i den samme hamsterhjul igen med, at du gør det, og jeg gør det, og så mødes vi sådan nogle gange, når vi har tid. Nej, I skal sætte jer nogle klare mål sammen om, hvad fungerede før ferien, og hvad fungerede ikke før ferien, og hvad skal vi gøre fremadrettet for, at det her forhold, det bliver endnu bedre, end det vi allerede har. Når jeg siger så er det bare fordi, jeg lige skal bekræfte lidt over for mig selv. Ja. Nå. Vi skal lige have trukket nogle uddybende kort. Der er lige et par stykker til hver. Og de er så glatte, de her. Wow. Det er nogle kort, jeg har fået af en sød klient, hedder det vel, der har været ude at rejse. Og jeg har vist jer den før. Jeg er helt vild med dem. Men de er så glatte. De er så glatte. Det er sådan, der er sådan ligesom sådan en metallook på dem, men de kan ikke bøjes, og de er vanvittigt skønne. Men man skal lige lære at håndtere dem. Kære singler, hvad var det, I skal være særlig opmærksom på med det her indre arbejde, I gør i at få jeres ønsker til at gå i opfyldelse? Få jeres ønsker til at gå i opfyldelse her i august måned. Ups. Jeres ønsker til at gå i opfyldelse, kære singler. Jeg vil gerne bede om et kort med ud. Det går der. Ja. Jeg skal have en du på næste gang, kan jeg høre. Ja. Modhold og 4 stokke. Ja. Modhold, det er jo det her med, at det du ønsker dig, det sker ikke hen over en dag. Så de her ønsker, du sender ud til universet, jamen have lidt tålmodighed, have lidt forståelse for, at tingene tager
tid, før de sker. Fordi det der med, når man går ind og arbejder lidt med sig selv, og går ind og mærker efter, hvad er det egentlig, jeg gerne vil have, så skal man også lige lære at sende det ud. Fordi ellers modtager du det ikke. Men i det øjeblik, du modtager det, så er det som om, så er det som om, at der, det er ikke optimalt det her, det beklager jeg altså. Så er det som om, at der kommer nogle nye begyndelser, der kommer tid til at skal fejre noget, der kommer tid til at skal finde balance i det her med at give og modtage, og det her med også at acceptere, at man får det, man egentlig gerne vil får det, man gerne ønsker sig, det hedder det ikke, får det, man ønsker sig, det var det, jeg vil sige. Så kære singler, jeg er slet ikke i tvivl om, at der er nogen af jer, der her i august måned, vil møde en, der vil forandre noget inde i jer. Noget, hvor I føler, at I også kan kræve det, som I ønsker jer. Men også det her med at få tilbage, hvad I giver ud til andre. Men start med at kigge indad med den indre viden. Altså start med at kigge indad og få de ønsker, lære at få sendt de ønsker ud, som du egentlig ønsker dig. Det er vi mange, der godt lige kunne lære lidt af, tror jeg. Og jer, der er i parforhold. Hvad skal I vide med de her 6 bæger og 7 bæger og 6 mønter? Det her med at give og modtage. For ikke at nå ind i hamsterhjulet igen. Ja. Spændende kort. Ja. I får 2 sværd, dronningerne er stavene og månen. Dronningerne er altid dig, uanset om du er mand eller kvinde, så er det din energi, de tales til. I mine læsninger, det kan godt være, det er anderledes i andres læsninger, men for mig er dronningerne altid personen, der bliver læst til, og kongerne er udefrakommende energier. Du skal ture og stå ved, hvad du kræver. Så det her med, at du har sendt noget ud, at du vil give og modtage, jamen, vær klar i spyttet om det her med, at nu træffer jeg en beslutning om, med de 7 bæger, jeg træffer en beslutning om, at vi skal ikke tilbage i det der hamsterhjul, vi var før ferien. Vi skal have meget mere romantik, vi skal have meget mere glæde, vi skal have meget mere tosomhed ind i vores liv. Det her med, hvor vi har tid til hinanden, hvor vi sætter os ned og kigger hinanden i øjnene, tænder et par stearinlys, drikker et glas rødvin, spiser en god middag, dyrker noget. Ja. Ha' tid til det. Det skal ikke skemalægges, men vi skal have tid til det, fordi vi skal prioritere anderledes. Det kræver jeg, og nu skal du gribe den. Det skal du sige til din partner. Og det er det her med at stå med en skillevej med de her 2 sværd. Det her med, det der fyldte for meget før ferien, det der irriterede dig over mangel i hverdagen, det her med den der lille knus, uden man egentlig har gjort sig fortjent til det, eller hvad nu det har været i ferien det her, men I har sikkert nået meget mere ind til hinanden. Det gør man altid, når man har ferie, fordi man er mere sammen. Få det nu med ind i hverdagen. Få det nu praktiseret i hverdagen. At sige, at prøv at høre her, det tager 30 sekunder at give en lille nus i nakken, eller et kys uden fortjeneste, eller hvad man nu siger. Altså alle de der små bitte ting, som giver så meget i den anden ende. Det skal du være bedre til at kræve, men du skal også være bedre til at give det. Og så skal du ikke være så bange for at prøve noget nyt. Det kan være, at vi skal have en ny fælles hobby sammen. Det kan være, at I skal begynde at gå i en biografklub og se nogle film, jeg aldrig ville have set før. Det her med at ikke være så bange for det ukendte. Tør at åbne nogle døre, i stedet for at lukke dem. Ja, man kan se tiden, den løber med mig. Jeg har sådan nogle romantiske orakelkort her med nogle små budskaber. Det er ingen tvivl om, de er baseret til singler. Jeg skal forsøge at tolke dem til jer, der er i parforhold også. Og det gik ikke lige. Vi prøver lige sådan her.
Det er altså skidt, når man ikke kan blande kort, og man gerne vil være tortlæser. Vi prøver lige igen. Det er også fordi, jeg sidder rigtig dårligt. Jeg er meget langt nede her, kan jeg godt se. Nå. Det skal vi også lige have arbejdet lidt på. Et romantisk budskab til singlerne. Et romantisk budskab til singler. Hvad er det, du skal? Der kom noget der. Romantiske følelser. Den passer måske egentlig mere til... der kom faktisk 2. Og lad dine venner hjælpe dig. Det her med at kigge ind af og lære at sende dine ønsker ud ved at stå ved dem selv. Hvis det er mere romantik, du ønsker, og du gerne vil på nogle flere dates, så lad dine venner hjælpe dig. Prøv noget nyt. Prøv at gå på nogle blind dates. Prøv at spørg dine veninder eller dine venner, har du ikke en sød en, jeg lige skal lære at kende lidt? Og så tag den stille og roligt. Se hvad det kan være. Nogle gange så er det noget nyt, der skal til, og nogle gange så er the one and only i det tætteste miljø, uden at vi er klar over det. Og i parforhold. Jeg skal lave nogle flere parforholdslæsninger, kan jeg mærke. Det kan jeg godt lide. Hvad skal I vide? Hvad er det, I skal have med? Hvad vil de her nye ting give jer af budskab? I skal skabe nogle erfaringer. I skal... Der står her, great love is working. At skabe et godt forhold, det kræver hårdt arbejde. At skabe et godt ægteskab kræver også hårdt arbejde. Som jeg sagde før, det der med at huske, at græsset det grønneste der, hvor man vander det. Det er ikke over på den anden side af åen, eller under hegnet, eller hvad det hedder. Det er der, hvor du vander det. Så vil du gerne have endnu mere ud af din partner, jamen så husk, giv ham noget af det, eller hende noget af det, du ønsker dig. Sig, hvad du vil have. Forklar ham, hende eller ham, hvad det er, du ønsker. Og du skal også ture og spørge ind til, hvad han ønsker, eller han eller hun ønsker af dig. Jeg håber, at I kunne bruge det her til noget, og skriv meget gerne en kommentar, både om lyden er bedre. Please, billedet kan jeg godt se ikke er helt skarpt, det beklager jeg altså. Jeg skal prøve at se, om jeg kan gøre noget ved det, inden jeg lægger det op. Jeg kan ikke love det. Men det er vel også mere vigtigt, at lyden fungerer. Skriv, om det resonerer. Ellers, like, del, kommenter. Gør, hvad I vil. Tusind tak, fordi du er her, og tak, fordi jeg måtte læse for dig. Hej.